Hej, det her det er en tvistet video, hvor vi vil koncentrere os om at tviste kroppen, så det er en lille smule længere hold i de forskellige stillinger, og det er lidt lavere tempo. Og ja, så et godt detox twist flow. Start med at sætte dig med ben og kors. Find en behagelig sidestilling. Så sæt dig op rank her. Luk øjnene. Løft gennem dit hjerte og sænk skuldrene væk fra ørerne. Hvil dine håndflader på din knæ. Og løft hovedet op og placer hovedet på toppen af rygsøjlen. Så du virkelig får længde på hele rygsøjlen her. Så du forestiller dig, at der er en snor fra toppen af hovedet. Sådan en lige linje fra toppen af hovedet og hele vejen ned gennem din rygsøjle. Og begynd så nu at kultivere ujjayi, åndedrættet ind og ud gennem næsen. Se om du kan lade din vejrtrækning komme helt ned fra maven og op gennem dine lunger og ud gennem næsen. Så se så om du kan lave din indånding lige så lang som din udånding. Og nu er så et godt tidspunkt, hvor du kan sætte en intention for din praksis. I og med, at vi skal lave sådan et twisted flow, eller et detox-inspireret flow, da twist de har den her effekt på vores krop, at det ligesom vrider vores krop og vrider vores organer, så vi kan give slip på de ting, vi ikke har behov for. Både fysisk, men også psykisk. Så måske vælger du at sætte en intention, hvor du vælger at give slip på de ting, der holder dig nede, og de ting, der ikke tjener dig mere. Og det kan også være noget helt andet, noget du har behov for lige nu. Så tag en dyb, dyb vejrtrækning ind gennem næsen, og forsegl din intention. Hold, når du når toppen. Og pust ud gennem munden. En gang til. Dyb vejrtrækning ind gennem næsen. Og ud gennem munden. Lad så hænderne møde hinanden foran dit hjerte. Bøj hovedet. Løft hovedet op igen. Blink øjnene åben. Og placer din højre hånd bag ved dig. Og din venstre hånd op over hovedet. Og så stræk over mod højre side. Bøj her i din højre albue. Så du får et langt stræk ned langs venstre side. Løft op igen, skift side, venstre hånd ned bagved dig, højre arm op, drej mod venstre, og bøj i din venstre albue. Og så kom hele vejen op, højre hånd bagved dig igen, tag fat i ydersiden af dit venstre knæ med din venstre hånd, på en indånding løft, og på en udånding twist til højre. Kig over din højre skulder. Så på din indånding,
længde på rygsøjlen og din udånding bruger du til at twiste. Indånding tilbage mod midten. Skift side. Venstre hånd bagved dig. Højre hånd mod ydersiden af venstre knæ. Indånding løft. Udånding twist mod venstre. Drej hovedet mod venstre skulder. Og igen brug din indånding til at forlænge på rygsøjlen. Og din udånding til at twiste. Indånding tilbage til midten. Og så træk knæerne ind mod det her. Du kan enten vælge at lade skinnebenet ligge foran sig, ligesom jeg har gjort her. Du kan også trække det ene fod op over den anden. Men hvad end du vælger så, eller i almindelig stilling med benene over kors, hvad end du gør, så sørg for, at det ikke går ind i dine knæ. Så kom her op og sid. Sæt dig op rank. Og så på en udånding. Fold hen over dine ben. Så går dine hænder over mod venstre. Løft venstre arm op og kig op under din venstre arm. Så placerer venstre hånd ned igen. Gå tilbage gennem midten. Og så går hænderne hele vejen over mod højre side. Løft højre arm op. Kig op under din højre arm. Højre arm ned igen. Tilbage til midten. Indåndingen kom op. Forlæng det på ryggen. Og på en udånding. Gå langsomt hænderne tilbage. Og sæt dig op her. Kom op på din skinneben. Du kan også vælge at placere en blok her mellem din skinneben. Og placere den under dine sædeknuder, hvis det er for meget tryk på skinnebenet her. Ellers så på en indånding placerer højre hånd bagved dig, venstre arm op, og så på en udånding løft hofterne op. Indånding, kom ned igen. Venstre hånd bagved dig, højre arm op, løft din hofter op. Kig op mod loftet. Indånding tilbage til midten, og en gang mere på hver side. Højre hånd bagved dig, venstre arm op. Indånding tilbage til midten. Venstre hånd bagved dig, højre arm op. Løft hofterne op. Kig op mod loftet. Og indånding tilbage til midten. Så kom om her på alle fire. Kom ind i child's pose. Knæerne så bred som måtten spredte. Store tæerne mod hinanden. Og så læn dig ned her. Hvil panden mod måtten. Og hvis panden ikke når helt ned, så placerer du en blok, eller placerer hænderne under din pande. Det har sådan en beroligende effekt, hvis du kan få panden hele vejen ned mod måtten. Og så begynd at gå hænderne over mod højre side. Løft panden op. Og drej lige så langsomt over på venstre side. Så du løfter højre hånd op. Placer højre hånd bagved dig. Tag eventuelt fat i ydersiden af venstre hofte.
og du må gerne placere hovedet oven på din venstre arm. Men sørg for at åbne brystet op mod højre side her. Så du løfter det højre skulderhoved op, samtidig med at du twister forsiden af kroppen mod højre. Så stræk højre arm op igen, højre arm ned. Gå hænderne ind mod midten, tag en enkelt indånding her. Og på en udånding, gå hænderne over mod venstre. Løft venstre arm op, og placer venstre hånd på ydersiden af højre hofte. Og drej brystet åben mod venstre. Løft venstre arm op igen, hånden ned og tilbage til midten, og hvil panden mod måtten igen. Så på din næste indånding, kom op på alle fire. Placer knæene i hoftevidde, hænderne i skuldervidde, med hælene hånden direkte under skulderhovedet. Spred alle 10 fingre godt, så du kan stemme hele hånden i. Så på en indånding svaj i ryggen, kig op. Og på en udånding pres i hænderne, rundt ryggen, kig ind mod navlen. Jamen, du kan sprede skulderbladene fra hinanden her. Indånding svaj. Udånding rundt. Indånding svaj. Udånding rundt. Og så på en indånding, kom tilbage på din skinneben. Lige her styr på lyden her. Sådan der. Og placer hænderne igen. Og kom ind her i din første down dog. Så igen, spred alle 10 fingre bredt. Og brug hele hånden, så du aktiverer alle 10 fingre. Så du kan stemme hele håndfladen i. Og så sørg for, at hælen er direkte bag ved din tær. Det er helt okay her lige at tage et par skridt på stedet, for lige at varme hasemusklerne op. Og så kom ind i stillhed bagefter. Tag 3 vejrtrækninger her, ind og ud gennem næsen. Så på din næste indånding, gå fødderne ud i måttevidde spredte, så du er stadig her i din down dog. Og hænderne er også stadigvæk i skuldervidde spredte. Så på din indånding, løft din højre hånd op og send den over mod venstre skinneben. Og pres så brystet ud mod venstre side. Ud under din venstre arm. Så det er sådan en twisted down dog. Indånding. Højre hånd tilbage. Tilbage til din down dog. Udånding. Indånding. Løft venstre hånd op. Og placer venstre hånd på ydersiden af dit skinneben. Og pres brystet ud mod højre side her. Udånding gennem næsen. Og på din indånding placerer venstre hånd tilbage på måtten.
Gå hænderne tilbage mod dine fødder. Bøj knæene. Og kom så langt ned i et lille squat her, at du kan placere maven på din lår. Lad så hoved og nak hænge. Placer højre hånd foran dig. Venstre arm op. Så på dine hænder åbne op mod venstre side. Kig op mod loftet. Og på din udånding placer venstre hånd ned igen. Indånding højre arm op. Åbne op mod højre. Kig op mod loftet. Udånding højre hånd ned. Igen kom ned i dit squat. Lad nakken og hovedet hænge. Og på din udånding gå tilbage til down dog. Placer fødderne ind i hoftebeltet spredte igen. Tag en indånding gennem næsen. Og en udånding gennem munden. På din indånding løft hælene højt op. Bøj knæerne. Og træd op mellem hænderne. Indånding kom halvvejs op. Og på en udånding fold. Placer hænderne bag ved dine skinneben. Det er helt okay lige at have et lille bøj her i din ben, hvis du har stramme hasemuskler. Så lad hovedet og nakken hænge her. Så placer højre hånd foran dig. Bøj venstre ben. Højre ben er strakt. Indånding løft venstre arm op. Nu skulle du gerne kunne føle sådan et lille stræk i ydersiden af venstre hofte. Og muligvis også bag på bagsiden af højre ben. Indånding åben. Og udånding placerer venstre hånd ned. Bøj i højre ben. Indånding løft højre arm op. Åbn op mod højre. Udånding luft. Og indånding placerer højre hånd ned igen. Indånding halvvejs op. Og udånding fold ind. Indånding kom hele vejen op. Hænderne op over hovedet. Og udånding hænderne til hjertet. Luk øjnene her. Løft tæerne op fra måtten. Og spred dine tæer rigtig godt. Og placer dem ned igen. Find de fire hjørner under din tær. Så under dine trædepuder. Og på begge sider af hælene. Roter din overlår indad. Så du forestiller dig, der er en bog mellem toppen af låren, du skal klemme sammen. Kip halebenet ned mod måtten. Træk de nederste ribben ind, så du aktiverer dit core. Sænk skuldrene ned. Løft hovedet. Og tag en dyb vejrtrækning ind gennem næsen. Og ud gennem munden. Den går ind åben. Indånding løft. Og udånding fold. Indånding kom halvvejs op. Udånding fold. Indånding halvvejs op. Og på en udånding bøj knæerne, placer hænderne, træd tilbage til planken. Indånding i planken, udånding sænk hele vejen ned. Toppen af foden ned mod måtten, placer hænderne ved siden af brystkassen. Indånding løft op til cobra, albuerne ind til kroppen, sænk skuldrene. Udånding kom hele vejen ned. Tag lige et par stykker her for at varme rygsøjlen op. Indånding op til cobra. Udånding sænk. Indånding op til cobra. Udånding sænk. Bøj tæerne under. Pres i hænderne. Indånding kom op til planken. Og udånding tilbage til down dog.
På en indånding løft hælene højt op, bøj knæerne, og på din udånding træd op mellem hænderne. Indånding halvvejs op, og på en udånding fold ind. Indånding løft hele vejen op, hænderne op over hovedet, og på en udånding hænderne til hjertet. Indånding løft, og på en udånding fold. Indånding halvvejs op, og på en udånding bøj knæerne, placer hænderne, træd tilbage til planken. Indånding i planken, udånding hele vejen ned. Indånding løft op til cobra. Og på en udånding tilbage til down dog. Indånding løft højre hånd op. Højre hånd mod ydersiden af venstre skinneben. Brystet ud mellem venstre side. Højre hånd tilbage på din indånding. Tag en udånding. Og så på din indånding løft venstre hånd op. Venstre hånd til ydersiden af højre skinneben. Kroppen ud mod højre. Indånding. Venstre hånd tilbage. Udånding tilbage til down dog. Indånding op på tæerne. Bøj knæerne. Og udånding træd op mellem hænderne. Indånding kom halvvejs op. Og på en udånding fold. Indånding hele vejen op. Hænderne op over hovedet. Og på en udånding hænderne til hjertet. Indånding armene op. Og på en udånding fold. Indånding halvvejs op. Og på en udånding bøj knæerne og sæt dig ned. Her er din stol. Tag hænderne til hjertet. Indånding her. Og på en udånding tag ydersiden af venstre albue mod ydersiden af venstre lår. Indånding her. Og udånding twist mod højre. Venstre albue. Højre lår. Og så kig ned mod din knæ. Sørg for at sende hofterne mod højre, så din knæ bliver parallelle. Og så åbne op mod højre side. Twist mod højre. Så åbn brystet. Træk skulderhovedet tilbage. Tag en indånding. Og på en udånding tilbage til midten. Armen op. Indånding hænderne til hjertet. Twist mod venstre. Højre albue, venstre lår. Send hofterne mod venstre. Så din knæ bliver parallelle. Pres i hænderne. Og åbn kroppen op mod venstre. Indånding her. Udånding tilbage til midten. Indånding mere. Og på din udånding fold. Indånding halvvejs op. Og på en udånding bøj knæerne. Placer hænderne. Træd tilbage til planken. Indånding i planken. Udånding hele vejen ned. Indånding løft op til cobra. Og udånding tilbage til down dog. Indånding højre ben op. Bøj knæet og send højre hæl over mod venstre skulder. Men sørg for at fordele vægten mellem dine hænder, eller vægten mellem din krop, mellem begge hænder. Tag en indånding og stræk benet ud. Og på din udånding placer foden ned igen. Indånding løft venstre ben op. Bøj knæet. Og send venstre hæl over mod højre skulder. Placer vægten lige lidt mellem begge hænder.
Og på en indånding stræk venstre ben ud. Og på en udånding placerer foden ned igen. Indånding, løft hælene højt op. Bøj knæerne. Og på en udånding træd op mellem hænderne. Indånding halvvejs op. Og på en udånding fold. Indånding, bøj i knæerne. Sæt dig ned i din stol. Armene på. Og så se om du kan løfte alle 10 tæer her. Og kip halebenet ned mod måtten. Træk de nederste ribben ind, så du aktiverer dit core. Sænk skuldrene. Indånding hænderne mod hjertet. Og på en udånding twist mod højre. Venstre albue, højre lår. Send hofterne mod højre. Pres i hænderne. Og åbne brystet op mod højre. Tag en indånding mere. Og en udånding tilbage til midten. Indånding hænderne til hjertet. Og udånding twist mod venstre. Pres i hænderne. Send hofterne mod venstre. Så din knæ bliver parallelle. Åbn brystet op mod venstre. Tag en indånding mere. Og på en udånding tilbage til midten. Indånding her. Og udånding fold. Indånding halvvejs op. Udånding bøj knæerne. Se hænderne. Træd tilbage til planken. Indånding i planken. Udånding hele vejen ned. Indånding løft op til cobra. Og udånding tilbage til down dog. Indånding løft højre ben op. Og på en udånding placerer højre fod op mellem hænderne. Venstre hæl i. Hæl til hæl linje. Og kom op her. Kriger 1. Så armene på. Så bagerste ben er strækt. Forreste ben er bøjet. Sænk skuldrene. Væk fra ørerne. Tag en indånding mere. Op på en udånding. Kig ned. Placer hænderne. Træd tilbage til planken. Indånding i planken. Udånding hele vejen ned. Indånding løft op. Og udånding tilbage til down dog. Indånding venstre ben op. Og på en udånding træd op mellem hænderne. Hæl til hæl linje. Og kom op her. I kriger 1. Armene på. Bæreste ben er strækt. Forreste ben er bøjet. Så løft armene godt op. Aktiver alle 10 fingre. Sænk skuldrene. Tag en indånding mere. Og på din udånding kig ned. Placer hænderne. Tilbage til planken. Indånding i planken. Udånding hele vejen ned. Indånding løft op til cobra. Og en udånding tilbage til down dog. Indånding højre ben op. Og på en udånding træd højre fod op mellem hænderne. Venstre knæ i. Kom op her. Placer begge hænder på højre ben, på højre lår. Og send venstre hofter ned mod måtten. Så på en indånding, tag hænderne mod hjertet. Løft godt op her. Og på en udånding, venstre albue mod ydersiden af højre lår.
Twist mod højre. Og så på en indånding. Kom tilbage til midten. Placer hænderne ned igen. Sænk ned i venstre hofte. Så placerer venstre hånd i. Løft op på venstre fod, op på venstre tær. Twist kroppen mod højre. Og så byg højre arm på. Så du er i sådan et twisted low lunge. Så pres i den venstre hæl, så du strækker det venstre ben ud. Knu det højre knæ ind mod kroppen. Og skyd brystet over mod højre. Tag en indånding mere. Og på din udånding placerer højre hånd ned igen. Og træd højre fod tilbage til down dog. På en indånding løft venstre ben op. Og på en udånding træd op mellem hænderne. Højre knæ i. Og kom op her. Placer hænderne på venstre lår. Så sænk hofterne ned. Højre hofte ned mod måtten. Tag en indånding. Placer hænderne foran hjertet. Og på en udånding twist mod venstre. Højre albue. Ydersiden af venstre lår. Så åbn brystet op mod venstre side. Pres i hænderne. Kan eventuelt kigge op her. Tag en indånding mere. Og på din udånding, slip hænderne. Placer den højre hånd på indersiden af venstre fod. Løft højre ben op. Pres i den højre hæl. Og åbn op mod venstre side. Byg venstre arm på. Knu det venstre knæ ind mod kroppen. Pres i højre hæl, så du strækker benet ud. Venstre arm op. Og twist mod venstre. Virkelig arbejde på at åbne brystet op her mod venstre. Tag en indånding mere. Og på en udånding kig ned. Venstre hånd i. Og træd tilbage til down dog. På en indånding løft hælene højt op. Bøj knæerne, kig fremad. Og træd op til toppen af måtten. Indånding halvvejs op. Og på en udånding fold. Indånding kom hele vejen op. Hænderne op over hovedet. Og på en udånding hænderne til hjertet. Indånding løft. Og på en udånding fold. Indånding halvvejs op. Og på en udånding bøj knæerne. Placer hænderne. Træd tilbage til planken. Indånding i planken. Udånding hele vejen ned. Indånding løft op til cobra. Og udånding tilbage til down dog. Indånding, løft højre ben op. Og på en udånding, træd op mellem hænderne. Bliv på de højre tær. Pres i den venstre hæl. Så du er i sådan et low lunge. Men begge hænder er i måtten. Kig fremad. Bliv på fingerspidserne. Så inden du kommer op, så sørg for, at fødderne de er i hoftevidde spredte, så du kan holde balancen. Så på din indånding, kom hele vejen op. Pres i den bagerste hæl. Og sænk ned i den højre hofte. Så tag hænderne til hjertet. Tag en indånding her. Op på en udånding, placer hænderne. Og træd tilbage til down dog. Indånding, løft venstre ben op. Udånding, træd op mellem hænderne. Og kom op her. Pres i den højre hæl. Op på fingerspidserne. Kig fremad.
Og igen, sørg for, at der er hoftevidde spredt mellem dine tæer, mellem dine fødder. Pres i den højre hæl, når du kommer op på en indånding. Hænderne til hjertet. Og sænk ned i din venstre hofte. Tag en indånding. Op på en udånding, kig ned. Placer hænderne. Og træd tilbage til down dog. Indånding, højre ben op. Op på en udånding, højre fod op mellem hænderne. Og kom direkte op. Hænderne til hjertet. Indånding her. Og udånding, venstre albue mod ydersiden af højre lår. Så indånding, løft. Op på en udånding, twist. Så hug din venstre albue mod ydersiden af højre lår. Pres i dine hænder, så du åbner hele kroppen op mod højre. Tag en indånding og en udånding. Indånding mere. Og en udånding. Kig ned. Placer hænderne. Og træd tilbage til down dog. Indånding, løft venstre ben op. Og på en udånding, træd op mellem hænderne. Og kom hele vejen op. Hænderne til hjertet. Indånding, løft. Og på din udånding, twist mod venstre. Højre albue, venstre lår. Åbne op mod venstre. Pres i hænderne. Pres i højre hæl. Tag en indånding. Og en udånding. Indånding mere. Udånding, kig ned. Placer hænderne. Og træd tilbage til down dog. Så på din indånding, løft hælene højt op. Bøj knæerne, kig fremad. Og træd op mod toppen af måtten. Indånding halvvejs op. Og på en udånding fold. Indånding, kom hele vejen op. Hænderne op over hovedet. Og på en udånding, hænderne til hjertet. Indånding, armene op. Og på en udånding, bøj knæerne. Og så sænk dig hele vejen ned. Og kom om. Og sid på bagdelen. Stræk benene ud foran dig. Spred eventuelt sædeknuderne fra hinanden her. Aktiver benene. Så flex fødderne. Armen op over hovedet på en indånding. Og på en udånding fold over dine ben. Sørg for at få længde på rygsøjlen her. Så tænk knap så meget på, om du kan få brystkassen eller hovedet ned mod dine ben. Det er meget vigtigt, at du arbejder på at have længde på ryggen, hvis du sidder her. Tænk på at skyde ryggen ud hele vejen ned for lænden. Og så kan du bruge dine udåndinger til at folde. Så vil du gerne lukke øjnene her. Så på din næste indånding, kom hele vejen op. Tag fodsålen fra højre fod mod indersiden af venstre lår. Tag armene op over hovedet. Tag en indånding her. Og på din udånding, fold kroppen over venstre ben. Så en indånding, løft. Og på en udånding, fold. Så igen, for at det venstre ben er flexet, eller
Aktiver altså venstre fod i flexet. Og det samme gælder her i dit twistet fold. Du arbejder på at forlænge på ryggen. Og så kan du bruge dine udåndinger til at folde. Indånding, kom op. Placer højre hånd bag dig. Kom op på dit højre skinneben. Venstre arm på. Og løft op her. Så løft hofterne op. Lad hovedet og nakken hænge. Tag en indånding mere. Og på en udånding, sæt dig ned igen. Løft højre fod op på ydersiden af venstre ben. Placer venstre hånd bagved dig. Hug højre albue på indersiden af højre ben. Indånding løft. Og udånding twist mod venstre. Kig over mod venstre skulder. Og igen. Aktiver det venstre ben, så flex det venstre fod. Så vi ikke har nogen døde lemmer til at hænge her, men hele kroppen arbejder. Trods at det er et stillestillende stilling det her, så er det alligevel en meget aktiv stilling. Tag en indånding mere, og på en udånding tilbage til midten. Stræk højre ben ud. Tag fodstålen af venstre, fod mod indersiden af højre lår. Armene op på en indånding, og på en udånding fold over dit højre ben. Indånding til at løfte, og en udånding til at folde. Indånding, kom hele vejen op. Placer venstre hånd bagved dig. Kom op på venstre skinneben. Højre arm på. Løft hofterne op. Lad hovedet og nakken hænge. Indånding, kom tilbage. Hofterne ned igen. Højre hånd bagved dig. Venstre fod på ydersiden af højre lår. Hug din venstre albue. Indånding løft, og udånding twist mod højre. Så indånding til at forlænge på kroppen, og udånding til at twiste. Så aktiver dit højre ben, flex din højre fod. Og så på en indånding, kom tilbage til midten. Stræk benene ud igen. Et sidste foroverfold her. Indånding, armene op. Og på en udånding, fold. Indånding, løft. Og udånding, fold. Og så giv slip på dine hænder, eller dine ankler, eller skinneben. Og lad hænderne hive her hele vejen hen over gulvet. Lad hovedet og nakken hænge. Så det sidste, der kommer op, det er hovedet og nakken. Og så kom hele vejen ned på ryggen og læg. Placer fødderne i gulvet. Hoftevidde spredte. Sørg for, at benene forbliver parallelle. Og så tager hænderne ned til fødderne, så du lige kan ane hælene med dine fingerspidser.
Ryk skulderbladene ind under dig. Ryk skulderhovederne ind under dig. Armen ud til siden. Og så lige en enkelt bagoverbøjning. Placer fødderne på en indånding. Løft op gennem lårene. Op gennem dit core. Og op gennem dit hjerte. Ryk skulderbladene ned langs rygsøjlen igen. Så du får det her lille hulrum inde under skulderbladene. Og så se om du kan undgå at klemme ballerne sammen, så du undgår at få pres på lænden. Tag en indånding mere. Og så på din udånding kom ned igen. Træk knæerne ind mod brystet. Armen ud til siden. Og lad knæerne komme over mod højre. Drej hovedet mod venstre. Og det er det sidste twist, inden vi går ind i shavasana. Sørg for, at dit venstre skulderhoved er solidt plantet i måtten. Indånding til at forlænge det, og udånding til at twiste. Indånding tilbage til midten, og udånding knæerne mod venstre, drej hovedet mod højre. Indånding for længde, og udånding twist. Indånding, træk knæerne ind mod brystet en sidste gang. Og på en udånding kan slip. Stræk armene ud, stræk benene ud. Lad fødderne flappe ud til siden. Lad armene komme ud til siden. Vend håndfladerne opad. Ryk skulderbladene ned langs rygsøjlen. Og løft så hofterne op, så du kan sende halebenet ned mod fødderne. Giv slip på din ujjayi vejrtrækning ind gennem og ud gennem næsen. Så lad din vejrtrækning være naturlig. Slap af i dine øjne og din øjenlåg. Slap af i dine kæber, så lad tungen falde ned i midten af munden. Slap af i din hals. Hele vejen ned gennem din krop, ud gennem armene. Ud til fingerspidserne. Hele vejen ned gennem begge ben. Og ud til alle 10 tæer. Shavasana. Tillader din næste indånding og blive en lille smule dybere end den sidste. Hvis du har lyst til at ligge her en lille smule længere, er du helt velkommen til det. Ellers så bring din opmærksomhed tilbage til din vejrtrækning. Så begynder at bevæge dine fingerspidser og din tær. Stræk armene op over hovedet. Når du vågner fra morgenen af, stræk mod højre og mod venstre.
og rulle sig over på højre side. Brug din højre arm som pude. Tag et kort øjeblik her. Inden du lige så stille, presser dig selv op til en behagelig sidestilling. Benene op over kors. Lad øjnene være lukket. Så sæt dig op rank her. Sænk skuldrene. Løft op gennem hjertet. Og lad dine hænder møde hinanden foran hjertet. Og så tag et kort øjeblik her til at bemærke, om du var i stand til at holde din opmærksomhed på din vejrtrækning. Og tag et kort øjeblik igen, så kom tilbage til den intention, du satte i begyndelsen af klassen. Og så forsejl den endnu en gang. Få en dyb indånding gennem næsen. Og en udånding gennem munden. Bøj så hovedet i taknemmelighed. Namaste. Tak for det.